4, x opløftet i 4. Hvordan får man så x i tredje? Det forstår jeg ikke. Pause lige, vi skal lige forstå det. Det er jo fordi, at hvis man differentierer, når vi skal differentiere, ikke også? Så er reglen, at hvis vi har x i ente, så er f mærke n x i ente minus 1. Kan du huske den regel? Ja. Nå, så hvis jeg tager f, det er en fjerdedel x til 4. Så er f mærke. Tallet skal jeg beholde. Kan du huske det? Så skal jeg tage ente 4, det står der, den skal jeg gange med. Så skal jeg sige x i 4 minus 1. 4 gange en fjerdedel, det er 1. 4 minus 1 er 3. 1 gange x i tredje er X i tredje. sådan. Okay. Så har jeg forstået det. Godt. Så skal jeg lave den næste opgave. Der hedder 3. Nu er jeg lige ved at svære. Det er en tredjedel gange. Nej, 8. Nej, 2 tredjedel står. 2 tredjedel 2 gange 2, det giver 4 gange. Så det er 8. En tredjedel gange 8. Det er sprit, det lugter. Ja. Men hvis I prøver at lave forslag der, ikke? Sådan så det, I får skrevet ned her, er det rigtige. Det, I tager med hjem, er det rigtige. Så hvis I laver øvelse, prøv på den her. Gange 4. Plus 5 gange 2. Jeg ved ikke, nu kan jeg se, der står, men det der, det er fordi den regel, I har lavet her, den gælder også for negativt tal. Bortset fra, hvis der står minus 1, så dur den ikke. Men det gør der jo ikke. Så. Jamen hvis I nu prøver så her, i stedet for, hvad kunne man gøre? Hvis nu du bare skriver det 4-tal ned. Godt. 4. Okay. Så ser jeg, hvordan integrerer man x i anden. Gange hvad? 3x. Så siger du... Nej. 1 over 3. 3 det er sådan noget. Så kan sige... Gange skal der mellem de to. Og, ja. X i tredje. Ja, gange x i tredje. Godt. Så lader jeg lige stå minus, og hvad så? 2x. Er det ikke sådan? Mm-hmm. Okay. Plus. Nu kigger jeg lige på reglen. Over n plus n minus 2. Ja. Jo, hvad var reglen, når man skulle integrere? Ja, hvis jeg havde, nu skriver jeg lige reglen her, og så skal I holde styr på, hvad jeres n er. I havde, det her var f-mærke, og det her, det er f. Hvad var det, I skrev? Hvis det var x i n det herovre, hvad var det så her? N plus 1. Ja. X opløftet i n plus 1. Hvad er jeres n? Hvad er n her? Minus 2. Det er rigtigt. Godt, nu mangler der lige en ting, vi plejer at skrive til slut. Ja. Godt. Så prøver vi lige at regne det pænere sammen. Nå, hvad gør du nu? Du prøver at differentiere? Ja, det kan vi godt. Prøv det. Men vi kunne godt lige skrive det lidt pænere måske. Det er 6. Nej, det er 2. Nej, men plads lige den der. Det var, jeg tænkte, den der. Minus 2 plus 1, hvad giver det? Og sådan noget. Altså noget af det andet kan I jo ikke gøre noget ved. I kan godt skrive 4 gange en tredjedel, eller 4 tredjedel, det er lige meget. Men bare lad det stå som 4. Du har 2 hele. Nå, det er stort 2. Okay, 2, og så... Ja. Sådan der. Og det er så... Jeg tror ikke, det er så minus 1. Og hvad giver 1? Er det ikke sådan her? Ja. Hvad er 1 divideret med minus 1? Minus. Er det ikke kun 1? Er det ikke bare plus 1? Minus 1. Det er plus divideret med minus, så det giver minus 1. Ja. I stedet for, at der skal stå... Det er hvor k. Nej, men den der plus Så skal der bare stå minus x opløftet i minus 1 plus k. Sådan. Og så skal vi differentiere. Så skal jeg prøve at se, om det passer, hvad det er for en tid. Det der var med bilen, det er, at man sidder i bilen, og så fordi man
så havde hans far sagt til hende, at han synes, det var mærkeligt, at... Men nu vil jeg godt have, at I gør det lidt langsommere. Hvordan kan vi vide, at det bliver 4x i anden? Udover at vi gerne vil helst have det rigtige. Når vi ser her 4, f mærker af x, det er så, hvis vi tager den der i fjerdedel, og så står der en tredjedel. Hvad er x i tredje differentieret? 2x. Nej. 3x i Ja. Fordi så bliver der tydeligt minus. Og det er rigtigt, den giver 2. Hvis vi så bruger reglen her, minus. Når man differentierer det der, så skal man sige n. Hvor har... Nej, det er den anden vej. Hvis vi har... Det vi gør nu, det er, vi har gerne have, at vi tager den her stavn. Så vi skriver en tredjedel. F mærke. Hvis vi så har x i n, når vi så differentierer, hvad gør vi så? N, x, og plus minus 1. Ja. Så vi rykker n var her nu. Så det er minus 1. Nå, men er det ikke lille f? Det er ligegyldigt, om du kalder lille f eller store f. Nu er det store f, jeg differentierer, derfor bruger jeg det sådan. Minus 1, minus 1. 1. Ikke? Godt. Og så får vi, at den går ud med 3 går ud med 3 gange en tredjedel er 1 gange 4, det er så 4x i anden. Hvad så? Minus 2. Minus gange minus er? Minus 1 minus 1 er? Minus 2. Så passer det? Ja. Okay. Så kan jeg skrive det.